Helt generelt kan man repræsentere funktioner på fire forskellige måder. Enten som en sproglig beskrivelse, og her har vi vores eksempel med kaninerne, altså hvor den sproglige beskrivelse bestod i, at vi sagde, at vi starter med 100 kaniner, og kolonien vokser med 5% per måned. Så lavede vi en tabel, og vi fik Inspire til at hjælpe os med at lave en tabel over måneder og antal kaniner. Og Inspire kunne hjælpe os med at finde en regneforskrift. Og her kan vi fortolke x som antal måneder og f af x som antal kaniner. Så har vi en regneforskrift for det. Og endelig så fik vi også tegnet en graf, hvor vi har på x-aksen havde vi antal måneder og antal kaniner op ad y-aksen. Og så kan man omsætte imellem de her repræsentationsformer. Så det er noget, det I skal lære. I skal ud fra en sproglig formulering kunne opstille en regneforskrift. I skal kunne lave en tabel. Og ud fra tabellen skal I kunne få en spejder i hvert fald til at tegne en graf. For eksempel ved at bruge regression. Og også få en spejder til at finde en regneforskrift ud fra en tabel. Man kan så besvare spørgsmål ved hjælp af repræsentationsformerne. For eksempel kunne vi stille os det spørgsmål, hvornår er der 500 kaniner i kolonien? Ja, det kunne vi så gøre på en måde ved at bruge grafen. Simpelthen gå ind og sige, okay, 500 kaniner. Så kan vi aflæse på grafen, hvornår er der 500 kaniner. Så bare aflæse tallet hernede. Vi kunne også bruge regneforskriften ved at løse ligningen f af x lige med 500. Kunne vi for eksempel bruge solve i Inspire. Man kunne selvfølgelig også lave en tabel, der var stor nok til, at vi fik et tal, hvor 500 var med her, eller i hvert fald et tal, nogle tal, hvor vi kan se, at vi kommer op over 500, og så kan vi se, jamen, hvilken måned er det så. Så vi skal altså kunne gebærde os i alle de her fire repræsentationsformer.